velkommen til dagens sidste, eller inden sportskvisten i hvert fald, sidste arrangement på idrættens såkaldte dag på folkemødet. Og vi havde nok måske en mistanke om, at det ikke var sådan en hardcore debat, vi skulle køre, så vi tænkte, at vi kører sådan en fremtidssnak i stedet for. Og det gode ved det er jo, at det hele det blev tweetet og streamet og sådan noget, så der er millioner og millioner af potentielle følgere derude. Så det gør ikke så meget, at salen ikke er fuld jo. Til gengæld så er også jer, der sidder her, I kommer så helt tæt på en eksklusiv session her, hvor vi dels lige vil fortælle lidt om nogle af de ting, vi arbejder med henholdsvis i Lokale Anlægsfonden og Idræts Analyseinstitut, og så har vi også et par kække iværksættere, som vi også arbejder med, som har nogle spændende produkter, som ligger sådan i feltet mellem den her digitalisering og teknologien og faciliteter og så videre, og det kan I fortælle mere om, når vi kommer til jer. Men først så vil jeg gerne lige give ord til Jakob Færk fra Lokale og Anlægsfonden, hvis der skulle være en enkelt, der ikke er fortrolig med Lokale og Anlægsfonden, så udvikler de jo idræt og kulturbyggerier, og noget af det, som jeg beder Jakob om at tale om, det er noget af det, som man jo taler om på resten af folkemødet her også, klima, teknologi og så videre, og energi, og så er det noget, der er jo et helt område, der kun er heldigt til det. Hvordan påvirker det egentlig den måde, de arbejder på med faciliteter og det, der sker på facilitetsområdet, de muligheder og barriere, det giver, og det vil Jakob lige fortælle lidt om. Jamen, og der er lyd på den her. Tusind tak for det, Henrik. Det bliver fremadskuende, men det bliver også lidt tilbageskuende, fordi vi har jo været i gang med at kigge på klimaområdet længe. Men jeg vil gå endnu længere tid tilbage, 3.000 år, hvor Guds 10 plager, de ramte Egypten i Ramses den andens tid. Og det var egentlig ikke Guds plager, der ramte. Det var jo egentlig naturkatastrofer, der skabte regionale klimaforandringer. Det ved man i dag ud fra forskningen, hvis I skulle være i tvivl om det. Og det rammer os også i dag. Jeg kommer ikke med 10 plager, jeg vil komme med 10 eksempler på, hvordan vi har arbejdet med projekter, og vi har arbejdet med projekter inden for klima, og også det her med nye energiformer, som vi beskæftiger os med. Og det er jo ikke sådan en decideret klassisk forståelse af idrætsfaciliteter, men vi prøver at se på de ting, som rammer os i samfundet i forhold til at skabe nogle nye udviklingsmuligheder, se nogle nye potentialer. Fordi klimaområdet er noget, som påvirker os ekstremt meget disse år, samfundsøkonomien, og derfor er det interessant at gå ind og se på, om det kan være noget, vi kan være med til at løfte. Og faktisk for en del år tilbage var vi med til at etablere havnebadet ved Islands Brygge i København, og det er så et af de første tre projekter i forhold til det med at håndtere regnvandet og kloakeringssystemer, at man faktisk i København havde over 100 kloakeringssystemer, som ledte spildevand og forurenet vand ud i havnene, men man på grund af en rigtig stor strategi og investeringer skabte underjordiske bassiner, som kunne tilbageholde alt det her regnvand, som lå i kloakering sammen med kloakvandet. Det skabte mulighed for en ren havn, hvor vi pludselig kunne få havnebad, og nu hørte vi Svømmeunionen tidligere snakke om, at der var 2% af danskerne, som var i havnebadene, i hvert fald i København. Og her har vi skabt en helt ny rekreativ facilitet, og det er jo ikke kun svømning, det er også kajak og sup og masse andre aktivitetsformer. I Nyborg har vi et nyt projekt i gang, der har man ikke så mange penge, som man har i København, så der kan man ikke rense det her problem, men man har simpelthen over 100 dage om året, hvor der er så forurenet i havnebassinet, at du ikke kan bruge det til padleaktiviteter. Så nu prøver de at etablere et lukket bassin, som i løbet af de næste 10-20 år kan facilitere og understøtte fritidslivet på havnen, selvom man har de her klimaudfordringer med alt det regnvand, som rører i fælleskloakeringssystemerne. Fordi der vil gå lang tid, før man har oparbejdet så mange ressourcer, så man kan løse det og separere kloakkerne. Et andet projekt, eller andre projekter, vi så har lavet, det er simpelthen det med at se på investeringerne så i at lave de her underjordiske tankanlæg. Og der kan vi simpelthen se, at vi skal investere i Danmark for omkring 40 milliarder de næste 15-20 år. Kan vi gå ind der og arbejde med investeringerne på nye måder? Og hvis I kigger hernede for enden, så har vi måske et af de bedste eksempler på de løsninger her, hvor man har løftet kloakeringssystemet eller tilbageholdelsesbassinerne op i overfladen. Og der har man faktisk i de her projekter, nogle pilotprojekter i Tostrup blandt andet, men også her i Rabalderparken, været med til at simpelthen lave nogle løsninger, hvor vi får nogle rekreative faciliteter i de her store åbne anlæg, som også bliver tilgængelige for mennesker. Og der bliver vi nødt til at koble sådan nogle mere tanker på det her med byudviklingen. Jan Gehl snakker omkring byer for mennesker, og der vil vi gå ind og anlægge et blik omkring klimaprojekter og klimaanlæg for mennesker. Hvordan kan vi bevare den menneskelige skala, sådan som vi ikke får sådan nogle store fremmedgørende elementer placeret midt inde i byerne, fordi det er de massive problemer, vi har over det hele. Og projekt idé nummer 4, og eksempel, jeg har 10, så jeg ved ikke, om jeg når det hele, Henrik, men
Det er simpelthen det vand, som så kommer løbende bagfra. Nu kom det nedefra, men det kommer også bagfra. Det kommer også i overløbende, hvor simpelthen det afvander store områder. Og i Holstebro har jeg set på TV Nord flere gange, at simpelthen bliver oversvømmet nede i Holstebro Midtby. Kan man skabe større søanlæg? Kan man lave større åforbindelser? Kan man løfte åløb, som er lagt ned i underjordiske rørsystemer? Kan man løfte op i overfladen og skabe nogle attraktive områder til padleaktiviteter, men også bare naturoplevelser? For simpelthen at kunne magasinere det her vand, men i naturlige forhold eller seminaturlige forhold. Der er projekter på vej i Aalborg, og vi kigger på, hvordan vi kan gå ind og arbejde både med natur og friluftsliv i de her naturprojekter, hvor man prøver at kombinere det med det samme, som man har gjort i betonanlæggene i Roskilde blandt andet, men også i Viborg for eksempel med Sønnesprojektet. Og projekt nummer 5 her, type inden for klimaområdet, det er de her store storme og påvirkninger, vi har på kysterne. Der er lavet masser af analyser, som viser, at flere steder i Danmark, så bliver der gnadet omkring 2-4 meter af hver eneste år af kystområderne. Det prøver man at løse ved at lave høfteanlæg, lave stenmoler rundt omkring, men også at kystsikre med sådan lidt med hårde formationer ind på land. Der er vi i gang i Faxe Kommune, i Faxe Ladeplads, og ser, om vi kan dobbeltprogrammere på høfterne, simpelthen at lægge rekreative funktioner ud på. Det kan jo spare fundamentet for noget, vi ellers vil etablere som et havneanlæg faktisk i det område, og så skabe rekreative kvaliteter, og igen, ikke kun have moleanlæg, men simpelthen have noget menneskelig kvalitet og noget, der understøtter fritidslivet ved kysterne. Og 6 og 7, det handler om havvandsstigningerne, som jo også er velkendt efterhånden for mange. Og der vil vi se det i de kommende år, massive investeringer, ligesom vi har på det med at sikre regnvandet. Og det er simpelthen i forhold til at imødekomme de her havvandsstigninger, som vil påvirke særligt de lavliggende byer rundt omkring. Der er der to strategier i øjeblikket. Den ene er den hårde, kystsikring langt ude. Store dianlæg, der vil lukke af. Sluseanlæg, som i de rigtige perioder, når havvandsstigningerne kommer, selvom man kan lukke af, men også tættere ind i byerne. I Københavns Kommune alene, der skal man investere for 3,5 milliarder, og den plan er lige ved at op i teknik- og miljøforvaltningen. Og en hurtig ingeniørmæssig løsning, ligesom det var i gamle dage, da vi lavede de her underjordiske bassiner, vil jo være at lave de store dianlæg, som man har set forskellige steder i udlandet. Men kan vi gøre et eller andet med at bringe den menneskelige skala ind i de hårde anlæg? Det kunne være måske en stor vold, som blev til paragliding startsted, eller et dykkerbassin, måske stenrev i forlængelse med de her digeprojekter her. Eller at man angriber det med at lave de bløde anlæg, og de bløde anlæg, det er mere det i menneskelige skala, tilbage ind i terrænet, hvor man måske laver de anlægget længere tilbage, laver strandæng, laver naturformationer, og faktisk Amager Strandpark er jo også et kystsikringsanlæg, hvor du har de højeste klitter ryger op i 2-2,5 meter. Så det er muligt faktisk at arbejde med forskellige strategier, og nogle steder så kan de her milliardinvesteringer jo investeres på gode måder og bedre måder, og så skabe noget nærhed for menneskerne. Et fjerde eller 8. projekt her er noget, som vi begynder at kigge på nu her, og vi har snuset til det længe, det er skovrejsning. Og skovrejsning er jo faktisk en af de metoder, som ikke arbejder med at nedbringe CO2 i forhold til at begrænse udslippet, men det er faktisk en af de metoder, vi kan gøre for at binde CO2, og så på den måde også bekæmpe drivhusgasserne. For nogle år tilbage, 200-300 år siden, der var der kun 2% af Danmark, der var dækket af skov. Nu er vi oppe på en 14%, og det handler jo om en strategi for kommunerne og statens side af i forhold til at rejse mere skov. Der er et mål om at fordoble det næsten 80-100 år, og det er massive investeringer, der skal til. Når vi så snakker om idrætsbanerne, så ved vi, at naturen er rigtig anvendelig til motions- og fritidsliv og idrætsliv, og der udvikler sig rigtig meget. Naturen og skovene, når vi rejser skov, kan jo også bruges til at lave søanlæg og tilbageholde vandet, det der kommer fra overløbende og inden for byerne. Så hvis vi placerer det rigtige steder, så er der mulighed faktisk for at skabe let tilgængelige faciliteter. Forsyningsselskaberne, ligesom de arbejder med forsinkelsesbassinerne, så arbejder de jo også med at bygge skov og etablere skov, fordi de sikrer grundvandet. Så du har faktisk en firedobbelt programmering i skovrejsningsprojekterne i forhold til de forskellige indsatser her. Og hvis vi så begynder at tænke endnu mere ud af boksen og siger, at når naturen og skoven er så vigtige for fritidsaktiviteter i dag, hvorfor så ikke anlægge blikket med idrætshallen i skoven for ligesom at billedgøre det og lave nogle større investeringer end det, vi gør i dag, hvor det kun er shelters og små mountainbike-stier. Simpelthen i Aarhus for eksempel, vi snakker med nu, ved Truede Skov øst for Aarhus, lav en masse spor, lav måske en investering på 50 millioner for at løfte som et reelt idræts- og fritidsområde, som ligger på toppen af skovetableringen. Det vil vi godt prøve at arbejde med som en massiv investering inden for det her område her. Og udviklingen af de her ting er også i forhold til projekt nummer 9 her, som er det med, at vi får nye energimetoder. Vi bliver bedre til at producere varme og energi. Det er for eksempel kraftvarmeværket på Amager, hvor vi har prøvet at arbejde med dobbeltprogrammering i byen ved at etablere det her tagvidersprojekt og facadeprojekt på Amager Bakke.
hvor man lige pludselig kommer hen og får den menneskelige skala på klimaanlægget, man får meget mere formidlet omkring klimaspørgsmål og bevidstheden om det, og så får vi noget, hvor vi får et eksempel på at etablere faciliteter i den tætte by, hvor vi har ikke rigtig meget plads i København til at bygge. Og grøn energi i dag, det er jo blandt andet vindkraft, og projekt 10 kunne så være noget med at sige, at lad os lige prøve at se på, hvad det er, vi har fra historisk tid af. Blandt andet vandkraft, som engang var grøn energi, det ved vi i dag, det er ikke grøn energi, det er ikke særlig produktivt. Man bliver ved med at etablere rundt omkring i verden, men rigtig mange steder, så nedlægger man vandkraftanlæggene. Vi ved, at på bunden af de her søer her, bliver der produceret sindssygt meget metangasser, blandt andet ude i Kina ved de her store anlæg her, måske også i Danmark. Og det er jo faktisk også med til at bidrage til drivhuseffekten, så faktisk er vandkraften ikke super grøn længere. Og tangeværket, hvorfor ikke bryde det ned, simpelthen få lavet en ny ådal her på vores eneste flod i Gudenåen, lave fiskepladser, få laksen til at vandre op på de gamle gydepladser, åbne det op, lave mountainbikespor, lave super fedt naturområde i stedet for den der gamle, klamme sø, som ligger derovre og stinker. Men lad os nu få gjort op med de der gamle metoder og tage det nye i brug, i stedet for at værne om det kulturhistoriske. Som I kan høre, så er der rigtig mange projekter på vej, og vi er jo klar til at høre om jeres idéer også, men vi er også rigtig glade for selv at skubbe ting i gang. Meget spændende. Kan du sige noget om den måde, altså er det her et bevidst satsningsområde hos jer? Er det noget, I arbejder strategisk med, eller er det idéer, I får, fordi der skal laves nogle klimaforanstaltninger? Jamen, vi har arbejdet med det i lang tid, og det har været bevidst et satsningsområde, altså arbejdet med sådan nogle overordnede temaer omkring de tekniske anlæg og de tekniske installationer, og det kunne også være sådan noget som brugeranlæg, hvor man kan prøve at arbejde med dobbeltprogrammering. Og jeg tror mere overliggende er det her med simpelthen at arbejde med den menneskelige skala, og arbejde med at udnytte og spille med på de her samfundsinvesteringer, der er, for at se på, hvor vi kan skabe nogle samarbejdsrelationer her. Og simpelthen for at brække noget mere tæthed til menneskerne i de her projekter her. Og det har jo vist sig med de her projekter med Raballerparken og alle de andre projekter i Vand Plus samarbejdet, at man faktisk har sparet en del penge i forhold til at bygge det under jorden. Så de her forsøgsprojekter har jo også fået nogle økonomiske fordele med sig ud over den her menneskelige skala her. Og lige nu der har vi det her fokus på de bearbejdede landskaber og skoven og naturen i det hele taget som et særligt fokusområde, som vi arbejder rigtig meget med. Men der har ikke været en villighed i Naturstyrelsen og i de myndigheder, som arbejder med skovene, til egentlig at tænke nok ud af boksen. Man har etableret en stor skov, og man har tænkt på funktionen i forhold til grundvandssikring, men man har ikke ligesom kunne sætte det rigtige team ned i forhold til at lave det fede mountainbikespor. Man har lavet nogle små nicher rundt omkring, hvor forskellige brugergrupper kunne komme ind. Så det er virkelig det her med at løfte blikket på, hvordan vi kan bruge skoven, eller hvordan vi kan bruge vandet. Det er nødvendigt, og det er der, hvor vi i hvert fald kan gå ind med vores erfaring i projektudvikling og få sat det rigtige team sammen i de her konstellationer her. Er det sådan, hvis man kigger generelt på det her område, I har nogle spændende projekter osv., men er det sådan, I sidder og tænker, at der er en masse spildte potentialer i de klima- og miljøforanstaltninger, der bliver lavet rundt omkring i kommunerne, hvor man simpelthen ikke er opmærksom på nogle muligheder, som man burde have været opmærksom på? Jamen, jeg synes, vi følger rimelig godt med, og vi har også været altså meget forudseende og været på banen på de rigtige tidspunkter. Men vi holdt møde med Københavns Kommune for nylig, hvor de tekniske forvaltning, der sidder og har lavet indstillinger på de her 3,5 milliarder kroners proces nu her på det, at de selv sidder og siger, at vi savner faktisk idékataloget for, hvordan vi kan lave den bløde kystsikring og venteskala. Vi har brug for at løfte op. Naturstyrelsen omkring skovrejsning sidder og famler i det blinde og siger, at vi har brug for vejledninger, som vi også kan dele ud, så et Aarhus-projekt kunne godt blive noget, som man kunne sprede ud til resten af landet. Så jeg tror, at der er en spirende begyndelse på, at man rigtig gerne vil også derude samarbejde om det, men de har ikke kompetencerne og viden. Det er der, hvor vi i hvert fald kan få en rigtig god rolle. Der kunne jeg også godt tænke mig at spørge. Der er jo ikke ret mange lande, der har sådan en institution som Lokal- og Anlægsfonden, der decideret skal udvikle bevægelsesfaciliteter osv. Giver det også en mulighed, som en virkelighed også kunne tænke lidt større med? Er det sådan, at man næsten kan se, at her ligger der faktisk et eller andet potentiale, nu skal vi tage lidt iværksætteri og så videre, hvor vi burde, eller hvor vi kunne gå vores sejrsgang, ikke kun i Danmark, men faktisk også længere ude. Jamen, jeg synes, vi oplever en stor interesse for udlandet, og særligt også for de skandinaviske lande, hvor vi jo er meget tættere, har været tættere samarbejde, men vi ser det også i forhold til de projekter, vi er med i, som får opmærksomhed fra udlandet, vinder arkitektpriser, og vi laver også oplæg rundt omkring. Vi får besøg fra udlandet, så der er stor interesse for det. Og det kunne godt være, at man kunne se en fremtidsmodel, hvor man måske også skalerede op, fordi vi har jo nok at lave med de projekter, vi laver i Danmark lige nu, og med den bemanding, vi har. Men det kunne godt være, at man kunne se en investering også i at løfte yderligere til en ekstern rådgivningsinstans, kunne løfte nogle områder. Men der sker også meget rundt omkring i verden, hvor man jo også er foran Danmark på nogle områder.
Og der er det der, det er vigtigt at have nogen som os, som virkelig kan have antennerne ud, fordi man kan jo se, at en kommune, som laver et fritidsanlæg hver 5-10 år, de har jo ikke ressourcerne og den erfaring og viden til at bære de her ting videre. Men det er der, hvor man sådan en enhed som Lokal Landingsbank netop kan samle op på det her og løfte til et bredere. Og tak til Jakob. Der bliver mulighed for at komme ind med spørgsmål senere. Vi vil lige gå videre til Martin Hedal fra Idrættens Analyseinstitut. Nu har vi kigget på faciliteter og så videre, men i Martins tilfælde er måske mere en anden form for infrastruktur, nemlig hvordan man binder folk sammen, hvordan man skaber aktiviteter og så videre. Der har du været ansvarlig for et projekt, vi har haft, som vi kalder Idrættens Innovatør, hvor du egentlig kan se nogle fælles træk, eller der er på en måde nogle træk i den udvikling, vi sker, hvordan idrætten også bliver i nogen grad disrupted, selvom det jo efterhånden er et ord, man ikke må bruge, fordi det er sådan lidt kikset, men hvor der kommer nogle nye ting ind, som faktisk ændrer slaget lidt. Og det har du kigget lidt på, og nu fortæller om, hvordan man kan lave sin egen lille idrætsfunktion med brug af en mobiltelefon. Det skal nok ikke være en af de gamle Nokia'er, men et eller andet. Martin, du fortæller lidt om innovatørerne og nogle fælles træk, du har set på det område. Yes, jeg rejser mig lige op. Jeg skal nok lade være med at sige disruption i løbet af de næste 10 minutter her, så kan vi lave den igen. Skal vi lige skrue en lille smule ned? Interruption. Yes. Som Henrik nævnte, så har jeg beskæftiget mig lidt med innovation inden for idrætten, eller en del med innovation inden for idrætten, og især her de sidste 2,5 år, har vi kørt på med et projekt, der hedder Idrættens Innovatører, hvor vi har været nysgerrige over for innovation, det vil sige i virkeligheden bare et moderne ord for nytænkning, inden for forskellige dele af idrætten, det vil sige både den kommercielle del og den ikke-kommercielle, og alt det, der ligger derinde imellem. Fordi jeg tror, det er sådan en ret vigtig pointe, at vi kan ikke sådan stille det op som to poler i dag, at der er noget, der er kommercielt, og så er der noget, der er ikke-kommercielt. Det er der også, men der findes også en hel masse ind imellem, og de mange aktører, der findes derinde midt imellem, de flytter sig lidt hele tiden og samarbejder jo på kryds og tværs med hinanden. Det kan, et eksempel det kan være en idrætsforening, som er startet som en frivillig initiativ, men som stille og roligt måske bliver professionaliseret efterhånden, som der kommer 200 medlemmer i klubben osv. Og så bevæger den sig sådan en lille smule over på den, hvad skal man sige, professionelle del fra at have været sådan en ren amatørdel til at starte med, kommercielt forstået. Der er rigtig mange flere eksempler, også på mange af de innovatører eller iværksættere, som har lavet en forretning efter noget tid, men hvor det hele i virkeligheden er startet som en idé. Og det er sådan lidt fællesnævneren blandt dem, jeg har været ude at tale med, og det er en del efterhånden, for vi har lavet samme øvelse for en del år tilbage også, det er ligesom, at det er ildsjæle. Det kan være ildsjæle i en forening, som finder på at organisere foreningen på en anden måde, end man er vant til. Og det kan være ildsjæle i en virksomhed, som vi også skal høre to eksempler på her senere, som forsøger at skabe et produkt eller et koncept, som opfylder et behov, der er derude i idrætsverdenen. Vi har prøvet at se på, hvad er egentlig sådan fællesnævneren for alle de her forskellige innovatører, om de er kommercielle eller ikke kommercielle. Og den helt store fællesnævner, det er, at de alle sammen forsøger at tilgængeliggøre idrættens ressourcer. Vi har også hørt sådan tidligere i dag ordet tilgængelighed gentaget igen og igen. Innovation og tilgængelighed er to ord, der sådan går igen. Og idrættens ressourcer, hvad er så det? Jamen altså, det er faktisk rigtig, rigtig mange ting. Det er sponsorer, frivillige udstyr, det er medlemmer, foreninger, og hele det der hjul, der får idrætten til at rulle, både kommercielt og ikke kommercielt. Og det er alle de her forskellige ressourcer, det kan også være facilitetstider, som vi også skal høre et eksempel på. Hele den der tilgængeliggørelse, det er det i virkeligheden, når vi skærer helt ind til benet, der er fællesnævneren for hvad skal man sige, hvad det er for et produkt og et koncept, som de her forskellige innovatører tilbyder. Så er der meget af det, der indeholder teknologi, og det kan jo være meget godt. Jeg tror bare, det er ret vigtigt at pointere, at
Løsningen er ikke teknologi i sig selv, men teknologi er så integreret en del af vores liv i dag. Vi render alle sammen rundt med de her mobiler. Man kan se det her på folkemødet. Folk glor ned i mobilen hele tiden, og det er en integreret del også af oplevelsen af at være på folkemødet. Og det er fuldstændig det samme i idrættens verden. Det er simpelthen så integreret en del af det, så teknologi bliver ofte en del af løsningen. Løsningen er i innovation er altid mennesker, men teknologi bliver automatisk en del af løsningen ofte i dag. Så derfor beskæftiger rigtig mange af de her innovatører sig enten direkte eller indirekte med teknologi på en eller anden måde. Og det kan så både være sådan meget avanceret teknologi, sådan noget robot og nanoteknologi og sådan nogle ting, og så kan det være en hjemmeside. Så det er sådan, der ligger sådan et ret stort spænd. Man oplever ofte sådan på konferencer og sådan nogle ting, at det her teknologihalløj, det bliver blandet sammen i en stor pulje. Og det synes jeg også er sådan ret uheldigt nogle gange, fordi netop sådan internetdelen af det er bare en integreret del af vores hverdag. Og de fleste idrætsforeninger har for eksempel en Facebook-profil i dag, og de tænker da ikke over, at det er teknologi, mere eller mindre avanceret teknologi. De bruger det bare. Så i virkeligheden er det lige så naturligt som at tage boldene med ud fra boldrummet på fodboldbanen og bruge eksempelvis sociale medier i dag. Og jeg tror, det er sådan det. Derfor kan det godt blive sådan lidt komisk nogle gange, når alt det her forskellige teknologi det bliver blandet sammen, fordi det sådan er noget af avanceret teknologi, og noget af det er i virkeligheden bare en del af vores hverdag i idrætten. Jeg vil komme på sådan bare sådan ganske kort fire eksempler på, hvad det kan være for nogle innovatører, jeg er ude at snakke med. Den ene, det er en idrætsforening, der hedder Odense Sportscentrum. Hvor mange af jer kender Odense Sportscentrum? Ja, sådan en fjerdedel eller sådan noget. Det er en forening, som har samlet i virkeligheden 24 foreninger, primært inden for kampsport, som afdelinger under en forening. Så det vil sige, at det er en samlet forening med 24 afdelinger under sig, hvor man betaler et flat kontingent for at være medlem der. Og det indbefatter så også adgang til fitnesscenter. Så det er sådan en måde at nytænke sådan selve foreningen på, kan man sige, som har krævet en masse kampe og sådan noget, også med kommune og så videre. Men som er sådan en rigtig sådan iværksætterhistorie med nogle i øvrigt også meget kompetente folk, der står bag det. Så i forhold til det der med sådan tilgængeliggørelse af frivillige, så er der IF Skjold Skævinge på Sjælland, en klub, som har dannet sådan en form for søsterklub, der hedder Klub Frivillig. Og den Klub Frivillig formår i virkeligheden at kombinere sådan en nytænkning i en forening med noget teknologi, noget meget sådan tilgængelig teknologi. Nemlig at man kan gå ind og melde sig til små, afgrænsede opgaver. Det kan fx være at sælge grillpølser til den næste fodboldkamp via et online-system. Og så har de sådan en søsterklub der, Klub Frivillig, hvor der er, da jeg indtil løbet, tror der er 300 medlemmer eller sådan noget i den dur, som så kan gå ind og melde sig til små opgaver, og så får de løst en masse frivillige opgaver den vej rundt og tænker frivillighed på en ny måde. Et tredje eksempel, det er tilgængeliggørelse i forhold til udstyr. Der er nogen, der hedder YoWe, som tilgængeliggør surf- og skiudstyr via nettet, så man, uanset hvor man er hen i verden, lynhurtigt kan gå ind og via et portryk lave en aftale med den lokale surfpusher eller en privatperson og komme ud og dyrke sin interesse. Det er sådan lidt besværligt at have sådan et surfboard med i et fly og sådan nogle ting, så lige præcis inden for den del, så giver det rigtig god mening. Og det sidste eksempel, det er sponsorer, tilgængelighed til sponsorer, hvor og det er så over i sådan, hvad skal man sige, den digitale iværksætteridel, hvor dem, der hedder Odendo, har vendt det lidt på hovedet og laver sportsauktioner i stedet for idrætsforeningerne. Det vil sige, at Rosen eller hvem det nu er, der normalt sponsorer fodboldholdet, kan gå ud og lægge ydelser eller varer ud i stedet for, som folk så kan byde på.
Og så går overskuddet så til foreningen i sidste ende, så de vender logikken lidt på hovedet. Hvor meget tid har jeg nu, Henrik? Sådan lige et par minutter? Ja. Så skal vi lige lidt om fremtiden også. Det tænker jeg, det er så sent, så det må vi godt. Hvordan jeg sådan ud fra de sådan erfaringer, jeg har med at tale med forskellige innovatører, ser fremtiden inden for idrætten. Jeg tror, vi kommer til, og det er også det, vi har set de sidste 10 år, jeg tror, vi kommer til at se store forandringer, blandt andet på grund af teknologien, men også på grund af sådan en stor virkeløst blandt mange entreprenører i Danmark inden for idrætten. Jeg støder hele tiden på flere og flere, og der er faktisk også rigtig mange, der henvender sig, fordi vi har lavet nogle af de her analyser, som man godt kunne tænke sig at få lidt indsigt i idrætsmarkedet. Så der kommer til at ske mange forandringer, og så vil der sandsynligvis, fordi det er ret komplekst det her, så vil der være stor variation i tilbudene, som vi for eksempelvis også, eller eksempelvis ser det på motionsløbsmarkedet nu, hvor det bliver sådan, nogen vi kalder det udvandet, sådan rent kommercielt, fordi der er rigtig mange specialiserede tilbud. Så hvis man har lyst til at løbe fuldstændig vildt ekstremløb, så kan man det. Og har man lyst til at gå en tur med barnevogn, så kan man også det. Og på samme måde vil det være inden for alle mulige andre dele af idrætten, at der vil være en sådan stor variation i udbud, som tilfredsstiller forskellige behov for den enkelte. Så har jeg også bare lige sådan, som den sidste ting har jeg skrevet ildsjæl i udbrud. Og det er fordi, jeg tror stadigvæk, vi skal huske, at uanset om det egentlig er kommercielle eller ikke kommercielle innovatører, så er det ildsjæle, som er drevet af idéer og virkeløst. Og de ser sig ikke tilbage, uanset om det er en forening med fuld fart på, eller en iværksætter med fuld fart på, så kører de løs, og det kommer vi også til at se. Og vi skal jo høre to eksempler på nogen, der i hvert fald kører løs her i de her år, i form af Bubbleberg og Onesport. Hvis nu tænker, at der kommer mange nye, vi har også hørt om det tidligere i dag, der kommer mange nye aktiviteter, eller ja, hvad skal man sige, målgruppe, man prøver at nå. Hvis nu, vi har for eksempel snakket nogle gange om sådan noget som walking football, fordi alle siger jo, at der bliver lavet masser af forskning i, at fodbold er sundt for alle målgrupper, og der bliver lavet forsøg, men når det så det slutter, så kniver det lidt med at få måske nogle, hvad ved jeg, 65-årige herrer eller sådan noget til at blive ved med at spille fodbold. Og så er der så nogen, der siger, walking football, altså hvor man går, man må kun gå, så bliver man ikke skadet osv. Det er en spændende aktivitet, den ser vi vokse frem i Storbritannien med fuld power. Hvis vi nu prøver at tage sådan en aktivitet som den, hvordan kan du se den vokse? Altså hvordan vil den blive organiseret? Nu er det en ny ting i Danmark. Vil det blive typisk nogle fodboldklubber, tænker vi udvider paletten af, hvad vi har? Eller kan det blive nogle 17-årige, der måske sidder dernede og tænker, at vi skal finde på noget at lave, som kommer til at gøre det på en helt ny måde? Hvordan ser du det ske? Jamen, jeg tror, det er begge dele i virkeligheden. Altså, det er allerede sådan lidt i gang nogle steder, ved jeg. Der er nogen, der begynder at prøve lidt med noget walking football, eller, fordi de har hørt om de gode erfaringer fra England. Men det kan også sagtens, altså, jeg har faktisk sådan et projekt liggende hjemme i skuffen, som handler om walking football. Og man kunne sagtens forestille sig, at det også blev sådan en, hvad skal man sige, altså sådan en ren kommerciel forretning at køre sådan en walking football ting i fremtiden. Altså vi ser det også inden for andre dele af, vi ser ja, blandt andet inden for fodbold, at koncepter rettet mod en bestemt målgruppe har sin gang på jorden, enten kommercielt eller ikke kommercielt. Så det er kun et spørgsmål om tid. Så det er ikke givet, hvem det bliver, men det er givet, at der er mange, der egentlig kan byde ind på sådan noget med at løfte. Nej, altså der er jo ikke noget, der er jo ikke nogen turneringsstruktur, så på den måde er det jo fuldstændig frit, hvem der spiller ind på det. Det kan være, der er nogen, der har et bud senere på, hvem det bliver, men det kan også være, I har, fordi I er jo så to af de her innovatører, som Martin også har talt med. Altså, når man taler om det her, det, vi har egentlig også lavet projekter før med idrætten til værksætter og sådan noget, hvor det var sådan lidt, for at synes, det var lidt abstrakt og så videre. Det blev jo egentlig ret meget mere håndgribeligt lige pludselig, da Endomondo, som I sikkert har hørt om mange af jer, de lige pludselig, så havde de
1 million brugere, så er de 2, så er de 3, så er de 20 millioner brugere, som de jo vidste alt om, hvornår og hvor og med hvem og hvor hurtigt og på hvilket, var det i løbesko eller på cykel osv. Det var veldig spændende. Og det så lige pludselig solgte det for, var det en halv milliard eller sådan noget, til Under Armour, som havde nogle tanker om, hvorfor de gerne ville købe det, og købte så i øvrigt også en anden app, som en af grundlæggerne havde lavet, som hed MyFitnessPal, og den købte de vist for, var det 2 milliarder. Så det var en meget god handel, han lige gjorde der, den ene af dem. Så var der nogen, der tænkte, okay, der er sgu noget af det her måske. Hvad sker der her? Og det har I sikkert også siddet og tænkt. I er der nok ikke endnu. Jeg ved ikke, om I er blevet solgt men, eller købt. Men vi kan jo starte med at høre lidt om jeres historie. Fordi nu siger Martin, det er meget, man har en idé. Og så det er også noget af det, vi måske har set med mange iværksættere. Så når efterhånden man kommer ind i det, så møder man nogle barriere, men man ændrer måske også sin idé, for den finder ud af, at det var faktisk ikke lige det, jeg troede, det var faktisk noget andet. Og det er du måske et eksempel på, Martin, eller undskyld, Anders, fra Bobbelberg. Så du kan lige prøve at fortælle om, hvad det er, du laver, og hvordan du havner der, hvor du er, og hvor du er henne med det. Gerne. Jamen, jeg kommer fra den her borger-til-borger-portal, der hedder Bobbelberg. Og det, vi egentlig startede tanken med, var at sige, men nogle gange, det kender I måske også, så kommer man ikke ud og laver nogle aktiviteter, fordi at, man har ikke lige nogen at gøre det med. Jeg tænkte, jamen, der er masser af mennesker, vi er masser af mennesker her i dag. Det må man kunne gøre en eller anden måde, hvor vi kan mødes på nye måder. Hvordan kan vi skabe nye fællesskaber? Hvordan kan vi dele vores interesser? Så det var egentlig et helt lavpraktisk problem, jeg selv havde, og sammen med mine to partnere, så vi, det kan vi da prøve at gøre et eller andet ved. Så vi startede egentlig med at sige, okay, vi skal snakke med en masse borgere, vi skal snakke med en masse, der ved noget mere om det her. Hvad derfor var vi i dialog med Ida, men også med 2500 borgere på tværs af hele landet. For egentlig at spørge, er det kun os, der har den her udfordring, eller er det det samme, man også kunne se? Og det var egentlig den feedback, vi fik, at det ville folk egentlig rigtig gerne. Man ville gerne ud og lave noget sammen med andre, men hvordan skulle man ligesom facilitere det? Og Martin sagde jo også, at jamen, nogle gange så bliver en IT-platform bygget, fordi det er egentlig bare det, der er lettest. Og det var det værktøj, vi lige havde ved hånden, og sagde, at den gode gamle opslagstavle, som vi alle sammen kender, jamen, den er god, men den er jo kun god, når man kommer forbi og ser den her opslagstavle. Så vi tænkte, jamen, så laver vi den elektronisk opslagstavle. Så det er egentlig det, vi har gjort i dag. Og det er udviklet sammen med 2500 borgere, og I sidder her, og I kan se, der ligger sådan en fin lille flyer. Og man tænker, at en flyer, den er ikke død i dag. Det er den overhovedet ikke. Noget af det, som vi jo selvfølgelig skal leve af, det er at gøre det her synligt. Det er hønen og ægget. Så vi laver både helt lavpraktisk med, at man kan se det med sådan en flyer ude i ens lokalområde. For det handler om at styrke lokalområdet. Det handler om at skabe nye fællesskaber. Og igennem det, jamen, så får man også måske nogle mennesker, som kan styrke deres fysiske og mentale sundhed, fordi man lige pludselig laver nogle aktiviteter sammen med borgere. Man får også nye frivillige, nye hjælpere. Jamen altså, det giver nogle nye muligheder ved, at man egentlig kan samle folk. Altså, vi har eksempler på en blind, der søger en ledsager. Jamen, hvor skal han finde det? Jamen, han lægger det op på Bobbelberg, og så er der en anden borger, der siger, at det vil jeg faktisk gerne hjælpe. Jeg vil gerne gå en tur med ham her, som er blind, og så lige pludselig så mødes de her mennesker. Det kan også være en gåtur, man egentlig siger, at jeg godt tænker mig at finde nogen at gå med. Og i løbet af 3 måneder, jamen, så er de 30 mennesker, der mødes i Aalborg og går sammen. Jamen, hvor fantastisk er det, at borgere en, der siger, men hov, her er der faktisk nogle mennesker, der gør noget, som jeg gerne vil. Eller en, som er skilsmisseramt, hvor manden har taget hele omgangskredsen med, jamen, kan altså finde nogle nye venner, nogle nye bekendtskaber. Og det er den vej, vi prøver at sige, jamen, det handler om at skabe nogle sociale relationer. Og igennem det, jamen, der kan vi også lave nogle sjove aktiviteter, vi kan dele vores interesse. Og det er egentlig det, som vi har rullet ud. Og i dag er vi i 15 kommuner og har 23.000 medlemmer, som benytter den her platform. Og senest har jeg lige været i Norge, og Norge er nu ved at kigge på og sige, at det her det er faktisk noget, de gerne vil. Der er flere kommuner der, der siger, hov, hvad der sker i Danmark. Og igennem IDAN har vi også været i Holland. Og kan altså se, jamen, den her måde, at vi kan få borgere til at mødes, det er fantastisk. Men må jeg spørge, er I ikke selv blevet disrupted af Facebook for længe siden? Altså, hvad er det, I kan, som Facebook for eksempel ikke kan? En måde af det, vi møder, det er, at når vi snakker med borgerne, som vi har med ind i alt, fordi vi siger, at det er dem, der er vores brugere, så dem må spørge, hvad er det egentlig, de vil have. Og de siger ikke, at Facebook er alternativ. De siger, at vi har manglet det her. Nu har vi fået et værktøj, hvor vi kan mødes med andre borgere i deres lokalområde, og lige pludselig finde nye venskaber, nye fællesskaber. Og kan I dokumentere, at I har en effekt? Ja, det kan vi. Vi har lige to studerende op fra Aalborg Universitet, der lige har lavet en stor rapport, og her efter sommer, så går vi i gang med to forskere inden for KU Sund, som kommer til at dokumentere det her i endnu højere grad, end hvad vi har gjort før. Og hvor er I? Altså, I er jo ikke en forening.
Man kunne sige, hvorfor er I egentlig ikke det, kan man sige. Der findes masser af foreninger, der har formål at bringe folk sammen. Men det er I ikke, det kan du måske svare på først. Og det næste ting, du så kan svare på, det er, når I nu ikke er en forening, jamen, hvordan kan I så få en forretning med det der? Ja, yes, man kan sige, vi kigger egentlig på i starten, at man kunne have en forening, men som vi alle sammen, i hvert fald dem, der kender til foreningsstruktur, så ved man også godt, jamen, så er det medlemmerne, der skal bestemme. Og det er jo egentlig også det, vi reelt set har, så vi tænkte, jamen, vi kan da godt være en forening, men det hænger bare ikke sammen med den, hvad skal man sige, det byråkrati. Det var ikke fleksibelt nok, det var ikke let, det var ikke simpelt. Så derfor så blev vi nødt til at vælge egentlig at lave os til en socialøkonomisk virksomhed. Så det var måske ikke et decideret sådan ønske fra starten, men det var sådan, det blev. Og så må vi finde en måde, og så lave det kommercielt. Så det er egentlig sådan, det er blevet. Og hvordan fungerer det? Jamen i dag har man egentlig sagt i samarbejde med kommunerne, så har de sagt, at vi vil gerne tilbyde det her til vores borgere, for vi kan godt se, at det styrker egentlig vores medborgerskab, det styrker den forebyggende indsats, at borgerne er aktive, både fysisk og mentalt. Så de har egentlig gået ind og sagt, jamen sammen med tre kommuner, vi startede at udvikle den her platform og deres borgere, og så har de ligesom sagt, gået videre til den næste kommune og sagt, det her det vil vi faktisk også gerne have, for vi kan se evidens, og de ringer til nabokommunen, som har det. Og de hører om det i pressen, de ser det her materiale, der ligger, når de er nede. Selv politikerne selv er nede med deres børn nede i idrætsfaciliteten, siger, hov, det kan vi også godt have over i vores kommune. Så vi har også nogle knopskydninger, der sker fra kommune til kommune til kommune, og derfor så kommer der hele tiden nye kommuner til, som siger, det her det vil vi gerne, for det kan kommunen se en økonomisk interesse. Nu er der jo rift om pladserne her på Bornholm under Folkemødet. Jeg var faktisk inde og kigge på de her booking.com og så videre. Jeg kunne ikke finde flere steder. Men jeg er inde så nede her, fordi vi er lidt hårdt besat i vores sommerhus, så er jeg inde nede i noget, der hedder Nexø Marine Rooms. Og hvis der er nogle lokale, så griner de nok, for nu har jeg fundet ud af, de kalder dem faktisk for knaldhytterne. For der sker ting og sager der, som jeg prøver bare at lukke øjnene og sove, og så håber jeg, at jeg er der næste morgen. Men hvordan sikrer I, at jeres platform ikke bare bliver sådan en knaldhytte, han har sagt, der findes jo kontaktannoncer på indviser, at det er seriøst. Hvordan kan I sikre det? Jamen sammen med kommunerne har man egentlig sat nogle ønsker op fra start, hvordan skal det rammesættes. Så det er jo også noget af det, som kommunen har sagt, at de vil ikke selv stå for at facilitere det, hver enkelt kommune og bruge ressourcer til det. Så de har egentlig lagt det over til os, og så har vi egentlig en ressource, eller flere ressourcer, som så bruger deres tid på at gemme sig alt indhold, og egentlig styre indholdet, så vi ikke har. Altså jeg kom med et eksempel, der er en, der vil sælge 4 vinterdæk. Jamen det passer ikke i den kontekst, at man skal dele interesse og mødes med andre borgere. Så vi fjerner det indhold, skriver til borgeren, måske du har større held over på den blå avis. Det er der, hvor folk de ligesom søger efter det, og så kan vi styre indholdet, så det ikke bliver noget andet. Ja. Jakob? Ja? Watersport, det er også en slags, jeg ved ikke, booking.com for sportsfacilitet, eller hvad det nu du selv kender. Kan du fortælle om din idé, og hvor jeg er henne nu med den idé? Ja. Så vi har jo egentlig set nogle af de samme ting, som Anders har set, at der er et behov derude for at selv at tage initiativ til at komme ud og leve et aktivt liv. Det vi har fokuseret på, det er at skabe noget tilgængelighed til de ressourcer, som man har brug for, for at lave de her sportsaktiviteter. Så vores platform, som hedder Wondersport, som man selvfølgelig har mulighed for at downloade. Men det man gør, det er, at man bliver præsenteret for forskellige sportsgrene, og så siger man, jeg kunne godt tænke mig at spille tennis. Så får man at vide, hvor den nærmeste tennisklub er. Man får at vide, hvornår der er en ledig tennisbane i den tennisklub. Og får mulighed for at booke og betale og invitere de venner med, som man har lyst til at spille med. Så det var sådan lidt kort om, hvordan det virker. Platformen fungerer ved, at den bygger oven på de data, der allerede findes. Så vi har ligesom set sådan en første bølge af digitalisering, hvor den enkelte klub er blevet digital, har fået et booking-system. Kommunerne er blevet digitale. Idrætscentrene er digitale. Så det, der egentlig er vores mission, det er at binde noget af alt det her information sammen, så det bliver nemt tilgængeligt for borgerne. Og man kan sige, at nu er der sådan noget, for det er jo naturligt nok, at man går ind på booking.com eller Momondo, eller hvad det er, som man skal ud og rejse. Hvorfor er det så svært på idrætsområdet? Det er det måske heller ikke, men hvad har I mødt? Hvorfor er det ikke bare noget, vi gør sådan helt naturligt? Man kan sige, at den første udfordring, det er ligesom dataen. Så det er jo den del, hvor vi løser ved at binde det sammen. Det, der sker, det er jo, at vi er jo samtidig en stærk marketingsplatform. Så vi skubber jo, vi gør det ikke bare tilgængeligt og lader det ligge op på nettet.
Vi skubber det faktisk ud til borgerne igennem vores partnerskaber. Og det tror jeg er sådan lidt en forskel på, hvis man er en individuel enhed og en enhed, der deltager i et netværk. Fordi brugerne hos os, de ved, jamen de kan altid komme ind på vores platform, og så finder de altid en eller anden ressource, som de kan benytte. Kan du sige lidt om, hvad er jeres succeshistorie indtil nu? Altså, det er jo ikke alle, der kender jer. Hvad tænker du? Hvad vil du gerne vil fortælle for en historie, du har været? Jamen, vi har jo et godt samarbejde med Roskilde Kommune. Så Roskilde Kommune har haft nogle forskellige skolehaller, som egentlig har været lånt ud til dem, der har ønsket at benytte det. Men den har ikke været lånt ud hele tiden. Så sidste år, der var den benyttet 24% i januar og februar. Og i år, der er den benyttet 70%. Og det eneste, vi har gjort, det er egentlig at binde det data, som ligger på hallerne. De har jo allerede dataen, de ved, hvornår den er ledig og hvornår den ikke er ledig. Så det binder vi sammen med vores platform, gør det tilgængeligt, sørger for, at folk de ved, at det her tilbud det findes. Og så booker folk det og inviterer sine venner med. Nu nævnte det her eksempel med walking football, som sådan en, vi kan se det bobler i Storbritannien. Hvor der er mange idrætscenter eller private ligaer og fodboldforbund, der også kommer med, der begynder at udbrede. Hvis man nu siger, at vi skal have det til at ske, hvordan kommer det? Er det sådan nogen som jer? Hvis nu jeg gav jer den opgave, nu skal I fandme have walking football til at ske. Hvad vil du gøre, Anders, og hvad vil du gøre, Jakob? Ja, det må jeg selv om. I må slås om. I må lave deleøkonomi på. Vi skal have vores mand herovre. Jamen, så er der i princippet to muligheder. Så i vores verden kan det jo være en forening, som tager den op og siger, jamen det er det et fantastisk initiativ, vi vil gerne udbyde walking football. Man har så mulighed for at udbyde det igennem vores platform, på samme måde som alle andre har mulighed for at udbyde det. Det kan også være en, som siger, jamen det her det er super fedt, jeg vil egentlig gerne organisere noget walking football, men jeg har ikke lyst til at være en forening, jeg har egentlig bare lyst til at organisere det, så booker vedkommende de ressourcer, hvis han har brug for nogle ressourcer, og organiserer det igennem vores platform. Ja, og hvis jeg skal svare på samme vis, så vil jeg sige, fordi det er brugerne, der ligesom bøger værket hos os, så er det være brugerne, der har den her interesse og siger, jeg vil godt tænke mig. Det kunne være en bruger, der lægger op på den her opslagstavlen, jeg vil godt tænke mig at gå i gang med walking football, og så er der andre borgere, der byder ind. Det kan også være en forening, som reelt til at gå og sige, men vi mangler egentlig nogen, der vil starte det her op. Og så kan der være egentlig lokalsamfundet, som måske ikke er medlem af foreningen i dag, som siger, det kunne være, at jeg lige pludselig faktisk skulle melde mig ind i den her forening, eller jeg kan starte det her, og den vej igennem, så bliver med i den her forening. Så vi er i hvert fald meget borgerdrevet, så det skal være op til borgerne, så de skal ville walking football. Hvis de hellere vil noget andet, om det er frisbee i football eller et eller andet, så er det det, det bliver. Jeg tænker, for alle tre egentlig en forudsætning for, at de lykkes, det er i virkeligheden måske ikke kun det kommercielle, det er lige så meget partnerskaber med myndigheder, kommuner, skovejere, hvad ved jeg. Er det korrekt? Hvordan fungerer det? Altså er der en form for åbenhed overfor, der kan komme sådan nogen ind som jeg, eller møder I virkeligheden mere sådan, hvad skal I ind her? Vi har styr på det. Yes. Hallo? Ja. Så vores nøglepartner, det er kommunerne. Og vi har eksisteret 4 år, og på de 4 år, der kan vi virkelig mærke, at der er sket en udvikling. Så i starten, der var der meget det her med, jamen, I er jo anderledes. I er jo kommercielle. Men i dag, der møder vi stadigvæk forskellige kommuner, men der er også rigtig mange, som virkelig synes, at det er noget, et godt produkt, vi kommer med, og gerne vil etablere et partnerskab med os. Ja, kom bare begge to. Jamen altså, jeg synes, vi har nogle interessante ting, som man kunne tage med i, når man etablerer nye faciliteter, om det så er udendørs eller indendørs faciliteter, fordi lige nu så snakker jeg også om, at I går ind og ligesom aktiverer noget eksisterende, som er drevet dårligt, men altså gå ind og så snakke om den måde, I gør det på i organisering og drift af faciliteterne. Der kunne man godt fra start af gå ind og så se på blandt andet skoven i Aarhus, hvor er det, man så laver de mødesteder, I begynder fra start af at bruge det som en ny arena for at udbyde jeres produkter, og de brugere, I har kontakt med. Er det også noget, hvor man lige pludselig med en anden slags formidling kan få fat i nogle nye brugergrupper? Vi har nogle gode projekter med shelterprojekter, som via formidling på hjemmesider og bookingsystemer har fået nogle helt nye grupper ud også, fordi man får formidlet det. Snakken tidligere omkring sociale grupper, hvad er det, der skal til
for at lave nogle fælles, måske bare gode aktiviteter, fordi det er det, som måske sindslidende kan være med på, eller udsatte grupper i samfundet. Hvordan kan vi få formidlet det ud på platformer, hvor vi mødes på naturstien? Så det kan da godt være, at I har nogle løsninger på at få aktiveret nye brugergrupper og få det ind på vores faciliteter. Og der skal man jo have med i starten, ligesom alle de andre brugergrupper, vi har altså inde. Sidst, hvis jeg også må svare, jeg tror egentlig, det som altså, når du stiller, hvem er det egentlig, man skal lave samarbejde med, og hvem er det egentlig, man skal finde som partner. Det tror jeg for vores vedkommende, jeg tror måske, det er det samme også for Jacob. Jeg tror, det handler om til at starte med at have en vilje, og til at starte med egentlig at vise, at det her det virker. For jeg tror egentlig, de fleste af os vil gerne samarbejde med noget, vi kan se, der har en eller anden, hvad skal man sige, trend eller en udvikling. Der er, som Martin siger, rigtig de mange iværksættere, og det er på alt muligt. Men nogle gange så handler det også om, at der er masser af gode idéer, men nogle gange så er det også, vi skal lige måske en tand videre, at der også ligesom er et eller andet, der virker. Sådan så, at det ikke bare er 200 af det samme, vi alle sammen får gode. Martin, jeg vil også spørge dig, hvordan ser du, altså nu taler vi iværksætteri i idræt, altså man har talt iværksætteri på alle mulige andre områder, er det sådan lidt noget nyt, at nu er iværksætteri bare på dagsordenen i idræt, og vi ser det bare buller frem fra alle verdenshjørner, eller er det bare noget, hvad skal man sige, sådan et modedele, der er lige op og vende nu her? Hvad tænker du? Jamen, jeg tror bare, at idrætten er bare en del af samfundet i det hele taget, og det er noget, vi ser, altså iværksætteri og startups, som det hedder alt sammen. Det er noget, vi ser buller afsted i alle mulige dele af samfundet, og det ser vi så også bare i idrætten nu. Det tror jeg virkelig ikke, at idrætten har nogen sådan særstatus på. Så du, hvis vi kigger 5-10 år frem, så vil der være mange bobblebær og watersporter, som vi kender lidt mere, og som vi prøver på forskellige vis? Ja, altså man kan jo blandt andet, altså på SDU er der en linje på idrætsuddannelsen dedikeret til innovation og iværksætteri, så de bliver simpelthen udklækket til at blive iværksættere i dag. Og det sker på rigtig mange uddannelser efterhånden, så det kommer vi til at se. Det er jo 100% sikkert. Vi havde et andet eksempel, hvor vi var nede på den uddannelse faktisk, hvor man talte sundhed på arbejdspladsen. Hvor ambitionen var, at jeg ikke husker mange, for det projekt, det var Region Syddanmark, det var faktisk, at der var det 40 nye numre, man får CVR-numre. Altså, der skulle komme 40 nye virksomheder, egentlig fokuseret på sundhed på arbejdsplads, ud af det projekt over x antal år. Og det kan man, der sidder man alligevel og tænker lidt, og nu kan jeg se firmaet rapporterer der også. Det gør de måske også. Altså, der sker bare, vi ved ikke, hvem der vinder, vi ved ikke, om I overlever, vi ved ikke, om I er der om 5 år, men der sker i hvert fald nogle ting. Og så vil jeg også godt lige spørge dig, er I gode nok til at kigge til deres side, eller er I sådan lidt for sådan nogle kulturradikale, der kun taler med arkitekter og den slags fine folk, eller hvad tænker du? Jamen, jeg tror da, man kan gøre noget mere for at trække med ind, eller så spørge ind til det, og det er det, vi nogle gange gør, ligesom at vi siger, anbefaler en dygtig arkitekt eller en dygtig rådgiver. Jeg kan da huske, at jeg har spurgt Martin omkring det her med de sociale grupper. Er der nogle af de her apps og nogle af de her nye virksomheder, som kunne være nogen, som kunne blive ud til det? Og netop det her med at formidle nye træningsaktiviteter, fordi at, der er nogle gode succeshistorier med at få fat i nogen, som vi ellers ikke får ind. Og det er da klart, det kan vi da blive bedre til. Og det er jo, de her ting her er også med til at oplyse også om de potentialer, der er. Og vi kan jo præsentere, men det kræver også, at kommunerne og bygherren, de vil gøre det. Det er ikke os, der driver faciliteterne, men vi kan kun skubbe til at tage de her rigtig gode kan man sige, input og vidensområde med ind i projekterne. Vi har mulighed for at tage et par spørgsmål ind, hvis der skulle sidde nogen, eller kommentarer for den til skyld, hvis der skulle sidde, så vi har en hernede. Hvis I repræsenterer, hvis I ikke bare er folket, men repræsenterer en organisation, så må I gerne sige det. Til åbningen, der var vi jo alle folket. Ja, ja. Men det er rigtigt, jeg hedder Søren, og jeg er fra Dansk Firmajægerforbund. Du repræsenterer rigtige mænd i dag. Hej. Ja, jeg hedder Søren, ja. Og er fra Dansk Firmajægerforbund. Og det er jo super interessante input, jer som har iværksættere kan skænde på. Og jeg sidder bare og kan se, at vi jo i den organiserede idræt, eller i hvert fald i firmaidrætten, laver nogle af de samme ting. Og det er jo fedt at blive bekræftet, men jo også tankevækken. Vi er i gang med et rigtig mændprojekt i øjeblikket i firmaidrætten, som handler om at få de mænd, som er blevet for store, op af sofaen. Og det gør man ved at være sammen om det. Det er ligesom din idé, Arne. Og det vi har gjort er, blandt andet vi sammen med DR og SDU og med støtte fra Nordea-fonden, har lavet et mødested, et digitalt træningsfællesskab for netop rigtige mænd. Altså gutter, som skal finde nogle andre gutter. Og det er pissesvært. Så derfor så har vi lagt den dimension på, som handler om erhverv også. Så man inden for sit lokalområde kan finde ud af, hvor er der en tømrer, som også gerne vil op af sofaen. Så det er bare et billede på, at fedt med den der iværksætteri,
Og i den organiserede idræt laver vi i virkeligheden nogle ting, som jo er præcis noget af det samme. Må jeg spørge, hvorfor kender I så ikke hinanden, frem for at man sidder og opfinder den dybe tallerken? Ja. Jeg ved ikke, om du kan måske svare på det. Er det et fravalg, eller det, hvis de bare ikke eksisterede, eller hvad? Man kan sige, lige præcis i det her projekt, der var det et mål om også at skabe en ramme for de mænd, der ligner hinanden. Altså at lave et univers, som også appellerer til lige præcis de her gutter, som er håndværkertyper, som godt ved, de skal, men mangler det fællesskab, der skal til at løfte. Og der kan man sige, der har vi jo et ønske om at skabe et univers, der appellerer til det, og ikke er så bredt, som at det også favner Anders' ønsker om en besøgsven eller en god tur osv. Men jeg synes, det er inspirerende at høre om de ting, I arbejder med. Sætter det noget i gang med jer? Jeg synes jo, det er fantastisk at høre, at man gør det mere. Altså, vi kan bare se, at der er en masse, der gerne vil. Vi har spurgt vores borgere, som er på platformen, og vi kan se, at en ret stor del af dem, op mod 90%, er ikke i en forening i dag. Så jeg må sige, at vi rammer jo nogle nye mennesker, og det er fantastisk. Men jeg tror ikke, at man skal se det som, at der kun kan være én løsning. Altså, vi rammer forskellige folk på forskellige måder, og så det tror jeg er fantastisk. Og nogle steder vil der opstå samarbejder, som siger, hov, nu rammer vi lige pludselig noget fælles, eller vi kan hjælpe hinanden, som Jacob også siger. Ja. Altså, det tror jeg er sådan, at man må se det. Det er meget heldigt, at der er mulighed for at gå i barn lige om lidt, så kan I jo markere der. Der var nogle flere, der markerede før. Var det med spørgsmål? Det var der. Ja. Hej, jeg er en af jeres købere. Jeg er forebyggelseschef i en kommune i Jylland. Jeg kunne godt tænke mig at spørge jer begge to, hvad har I en exit-strategi, hvis nu kommunerne ikke vil finansiere jer? Jeg kan godt starte med at svare. Altså i Danmark har vi valgt at være sammen med kommuner, også for at sikre indholdet, for at sikre, at der ikke er den her kommercielle interesse med reklamer osv., fordi så kommer vi over i noget Facebook, at hvis man så har haft et alkoholmisbrug, og man gerne vil ud af det, men på Facebook, så vil Facebook sige, hej alkohol, her er der en Carlsberg-reklame, det ønsker vi ikke. Men vi kan godt se, at I måske i andre europæiske lande, for måske at snakke, ikke helt i dit spørgsmål, men lidt derhenad, at for eksempel i Holland, jamen der har man en lidt anden konstruktion i den måde, man er bygget op, og der kan du for eksempel være et forsikringsselskab, der går ind og siger, jamen de vil gøre en forebyggende indsats i det her lokalområde, og der er det forsikringsselskabet, der så egentlig bliver partner. Men i Danmark fungerer det rigtig godt sammen med kommunerne, og jeg tror, at når man kigger fra en kommunekasse og siger, jamen så længe det her giver værdi, jamen så vedbliver vi. Og det er egentlig også derfor, at vi er ret åbne i vores aftale med kommunerne og siger, jamen hvis ikke det giver dem værdi, så skal de ikke have vores platform. Så der lever vi jo hele tiden på sådan en form for brændende platform. Hvad siger lige med? Så vores platform er jo en mulighed for kommunen at få udnyttet nogle af de ressourcer, som de har. Så det, der i virkeligheden sker, det er, at kommunen selvfinansierer projektet. Så de lejeindtægter, de kommer til at dække den udgift, der vil være i partnerskabet. Ja, der var et spørgsmål her også. Mere en kommentar. Jeg er formand for en fodboldforening, og vi har faktisk prøvet at lave lidt med begge to, jo, og mere eller mindre succesfuldt, men vi har da fået gæster og legekammerater hos jer begge to. Og egentlig vil bare sige, at som forening, at så er det jo bare at få en ekstra mulighed for at reklamere for sine ting, og kan man sige, få flere ind i vores forening. Og jeg går da også ind på Bobbelberg og kigger, når der bliver stået, når der er en kvinde, der slår op, og hun søger nogle legekammerater til at spille fodbold i Fælledparken. Så da jeg bor i Fælledparken, så er det rigtig, rigtig dumt, hvis ikke jeg skriver, at hun er meget, meget velkommen over hos os. Og hos Jakob, at vi har jo svært ved at tage enkeltpersoner ind, sådan, når de jo ikke bare har lyst, men vi har nogle hold, der kan. Og så kan vi da lige så godt stå det op hos Jakob og få et par stykker til at komme og lege, når de har lyst. Så jeg vil bare sige, at som helt traditionel forening, så har vi da også nogle muligheder for at lege med jer. Ja, vi skal til at runde af, fordi vi skal kigge fremad, kun vi skal også kigge tilbage. Der kommer sportsquiz, og hvis man ikke ved, hvad det her det er, så skal man gå direkte i baren, som det også står i programmet. Men det kan være, jeg ved ikke, om der er nogen, der har sådan en ting, I lige brænder ind med her til sidst, så er det nu, vi skal få det fyldt af. Et løfte, et håb, et
Det er rigtigt. En lille ting, måske. Det er jo mere i forhold til noget af det, Søren sagde, så synes jeg lidt, at vi faktisk nogle gange har fået sådan en rolle som sådan en form for matchmaker. Altså, fordi der bliver udviklet rigtig meget parallelt, som ligner hinanden lidt. Og det har vi så nogle gange haft et overblik over, i og med, at vi har lavet de analyser, vi har. Og det kunne da godt være et ønske for fremtiden, og jeg ved også, der bliver tænkt lidt i det rundt omkring, men at der kommer en meget mere klar matchmaking-struktur for den her komplekse innovationsverden inden for idræt. Det lyder i hvert fald utrolig klogt, synes jeg. Og nu tror jeg simpelthen, det er for sent til mere af det. Så vi er nødt til at sige, at nu skal vi have sportsquiz. Hvor har vi verden for det? Så om lige et par minutter, så går vi i gang med det. Og så vil jeg godt sige tak til panelet, og tak til jer, der kommer og lytter med.